Skal er god til at holde fester. Her er byfest med traktortræk. Anden pinsedag er der jazz ved åen, og de har også en countryfestival. Ved Sankt Hans er der fællesspisning ved åen, og kongen er årets borger, som får en vandrepokal og en buket blomster, og Arne griller pølser. Der har også været en Samora-festival på stadion, hvor folk kom fra hele Europa. På heden går der 50 vilde heste rundt. Hvis ikke heden bliver afbrændt, klippet eller spist af heste, så ville andre planter kvæle hedelyngen. Der er ca. 90 gravhøje i Skejlesogn, så her har boet mennesker i oldtiden. Der er også en hellig kilde i Skejl. I gamle dage troede man, at den kunne helbrede en for sygdom. Yeah, jeg kan gå igen. Jeg er rask! Jeg kan gå! Skejl Kirke er fra 1100-tallet og bygget af sten fra området. Under koret er et gravkammer, hvor en familie er blevet begravet. Man har fundet resterne af 7 kister, hvor de 5 var børnekister. Kirkebænkene er fra 1624. Før den tid måtte folk stå op under hele gudstjenesten. Dengang sad mænd til den ene side og kvinder til den anden side. Mænd og kvinder havde også hver sin dør, de gik ind og ud af. Det ældste i kirken er døbefonten. De stod oprindeligt inden for mandsdøren, så de nyfødte børn kunne blive døbt straks de kom ind i kirken, for de var hedninge indtil de blev døbt. Den kendte digter Kai Munk blev gift i kirken. August 1944 styrtede et engelsk fly ned. Det var på vej hjem fra bombetogt over Tyskland, og det var blevet indfanget af tysk jæger og skudt i brand. Flyet styrtede ned. Ombord var 7 besætningsmedlemmer, som alle døde. Tyskerne ville begrave dem på stedet, hvor de var styrtet, men lokale fik gjort, så de blev begravet på Skejl Kirkegård. Skejlbeboerne havde blomster med, da de blev begravet. Det kunne tyskerne ikke lide. Altid fredig, når du går, veje Gud tager kende, selvom du til verden når, først ved verdens ende. Den ene døde soldat havde en tvillingebror, som boede i Australien. Han ville gerne begrave sig siden sin bror, så da han døde i 1990, blev hans urne fløjet til Danmark, og han hviler nu ved siden af sin bror. Ved Hesselvig Plantage ligger de sidste 2 tjæreovne i Danmark. Her udvandt man tjære af affaldstræ. Danmarks Lærerforening overtog Klassensborg i 1980'erne. De skulle plante skov, og det blev til åskov. Befolkningen kunne købe et træ, som blev plantet, og ved siden af træet står der en pind med et tal på,
så man ved, hvilket træ man har. Ude i Hesselby Plantage kan man se en lys plet på jorden. Her holdte landevejsrøvere til, som udplyndrede de rejsende på vej til Herning. Vi lister os afsted på tog, når vi går ud og røver. Vi røver bare det, vi må, og det vi nu behøver. Selvom Skye ligger midt på den jyske hede, er der masser af vand. Der er Skjernå og Store Skjernå kanal, som går midt igennem byen. Den er 23 km lang. Kanalen hedder også Dalgalskanalen efter Enrico Dalgas, som var officer under krigen i 1864. Han var ingeniør og havde studeret vandingskanaler og var med til at stifte det danske hedeselskab. Hvad udad tabes, skal indad vindes. Kanalen blev gravet med skovle og trillebør og gjorde en masse landbrugsjord kunne blive vandet, og man kunne også indvinde mere hedejord. Per har lavet en købmandsmuseum i den gamle købmandsforretning. I dag ligger der også et offentligt toilet ved tjernene. I nytårsaften var det nogen, som sprængte det i luften med nytårsfyrværkeri.